Og her, Kerry Mullins fra Irland på den 16-årige Rock Barton. Han selv er 33 år. Nummer 4 ved verdensmesterskaberne i Dublin for 4 år siden på den samme hest. Dengang blev de irske hold nummer 7. Det var meget skuffende på hjemmebane, efter de havde vundet bronze ved EM for hold i 1979 i Rotterdam. Han er jo tidligere militærrytter, og han var Irlands eneste semifinalist og finaledeltager ved det sidste VM i 1982. Ja, og nu VM er jo specielt, fordi de skifter heste i den sidste runde. Og faktisk så er han moralsk vinder, fordi han hest var den bedste. Og han vandt den sidste svære konkurrence inden denne her finale, hvor de skifter. Så havde det været et europamesterskab eller olympiske lege, så havde han været vinder. For det er kun på egen hest. Ja. Men se, det er søndagens finalespringning, hvor de fire bedste skal ride ikke alene på deres egen, men på også de tre konkurrenters heste. Jo, og der kan man jo sige, at den bedste hest, den der er bedst skolet, er også den nemmeste hest for de andre at ride. Men der er lang vej for de individuelle ryttere til søndag. To springninger i morgen, en springning på lørdag, blandt de 20 bedste individuelle, og så de fire bedste blandt disse 20 efter lørdagens konkurrence, skal ride søndagens finale. Og Irland deltager ikke i holdkonkurrencen, de har kun to ryttere med. Ja, desværre. De har haft lidt problemer med hestene. De irske heste er jo nogle af verdens bedste, de bliver solgt mange af dem til udlandet. Rock Barton her er jo selvfølgelig også irsk. Og det har faktisk været sådan, at de irske ryttere kun måtte starte på irske heste. Og her lige til sidst, da det gik så godt for Mullins, men en imponerende hurtig tid. Men altså 7 sekunder. Her, det er dobbeltspringet for hindring nummer 12. Undskyld, nummer 13. Afspærring nummer 42. From Spain number 42, Lesbani Garandu.